Gætterierne har været mange, diskussionerne har været heftige. I weekenden blev spændingen udløst. Richard Møller Nielsen bliver ikke ny dansk landstræner. Det er sådan, at bestyrelsen på det møde, som vi lige har forladt, har vedtaget, at den kommende landstræner skal være udlænding. Jeg mener, at vi har gode erfaringer med tyske trænere. Skal vi sige tillykke? Nej, det skal jeg ikke. Det blev en udlænding. De har valgt en udlænding. Jeg er helt nede i vejen med Richard Møller Nielsen. Det siger jeg jo også. Richard har gjort et fremragende stykke arbejde, men han mangler lige den der sidste internationale meter. I herlig solskin præcis klokken 10 minutter i 2 ankom Danmarks nye landstræner med SK 626 fra Düsseldorf. Tror du kun, vi kan bruge tyskere i dansk fodbold? Ja, jeg ved det ikke. Det ser sådan ud. Han ved ikke endnu, at det bliver ham. Han ved ikke endnu. Nej. Seit wann haben Sie gewusst, dass Sie die neue Bundestrainer für das dänische Nationalelf sein soll? Ja, ich denke, wir haben seit 3 Wochen Kontakt, aber endgültig entschieden ist es ja noch nicht, da ich bis 1991 bei meinem Verein unter Vertrag bin. Und ganz erklärt ist es noch nicht. Deswegen bin ich auch heute nach Dänemark geflogen. Und welches Problem soll gelöst werden, bevor Sie die... Dansk Boldspilunion havde imidlertid allerede indkaldt til pressemøde kl. 16 for at præsentere den nye landstræner. Og i eftermiddag sad han så temmelig fortabt til pressemøde i en by af danske spørgsmål og svar. Der Fritz hat mich eben als neuen Nationaltrainer von Dänemark vorgestellt. Ganz so weit sind wir noch nicht. I put my question in English because I feel sorry for you. You don't understand a thing. Isn't this like putting an engagement picture in the newspapers without knowing if your lover is already married? Det vil jeg da gerne svare på. Altså det er foregået fuldstændigt efter normal praksis. Nu ser vi lige i oplægget her, ser det måske ikke engang ud som om, han er så sikker på at blive landstræner endnu. Så det er også lidt af en overraskelse, at der er pressemøde med en træner, som ikke er sikker på, at han skal være træner. Bayer Uerdingens præsident Manfred Klinkert, han kendte i hvert fald intet til DBU's forhandlinger med Horst Wohlers, så han står helt uforstående over for DBU's måde at køre denne her sag. Bayer Uerdingens danske spiller Jan Bartram siger til Ritzaus Bureau, at Uerdingen skal have et erstatningsbeløb på helt op imod 4 millioner kroner. Tror I på, at I ikke skal betale en erstatning for at få Horst Wohlers hertil? Jeg vil sige, at hvis vi vender tilbage til Brian Laudrup-sagen, så var den meget kompliceret, og den fik vi løst. Så kan vi nok også løse det her problem. Altså, I tror på, at det ikke kommer til at koste jer en krone til Uerdingen at få ham herop? Lad os nu først blive præsenteret fra problemet, før vi begynder at tage stilling til, hvordan det skal løses. Problemet har I jo. Jeg har talt med Richard Møller og har orienteret ham om bestyrelsens beslutning. Hvordan tror han det? Richard er jo en gæv fyr, han tog det fint. Et godt, stort fynsk bøgetræ, det taber ikke så meget som et eneste blad, fordi der er nogle svin, der gnubber sig op ad stammen. Grenene sidder, som de skal nu på den fynske bøge. Velkommen til studiet her i Odense. Ja, tak. Der har været nogle heftige udtalelser fra enkelte af bestyrelsesmedlemmerne. Blandt andet er Hans Bjerg Petersen jo citeret for at have sagt, at hans bedstemor kunne have lavet de samme resultater som dig. Det der med, at hans bedstemor kunne gøre det lige så godt, det kan jeg ikke udtale mig noget om, for jeg kender jo slet ikke hendes kvalifikationer. Den anden spidskandidat, Richard Møller Nielsen, har jo meddelt, at han ikke længere er interesseret i at arbejde for DBU. Det vil sige, at de to, vi satsede på, Richard og Horst Wohlers, de er ude af betragtning. Minder det her ikke lidt om sådan en cirkusforestilling med DBU i rollen som klovn? Det kan der måske være noget om. Ikke komme til at stå i en situation, hvor I altså overhovedet ikke har nogen landstræner. Nej, altså nogen vil jo gerne. Altså vi skal nok få folk, der vil træne landsholdet. Men panikken formår alligevel at brede sig, og DBU må falde på knæ for den mand, de egentlig havde vendt ryggen. Er du en bitter mand nu? Nej, det er ikke bitter, det er noget, man drikker. Det gik meget blandmæssigt med mine forældre, fordi altså først så fik de en dreng, og så fik de en pige, og så var det, som det skulle være. Men så 5 år efter, der sneg jeg mig altså med på et afbud. Jeg har været fodboldtræner i 27 år. Jeg har lavet alle mine kontrakter, har jeg lavet selv. Også den i dag. Også stort set den i dag, ja. Du har haft en advokat til at kigge på. Nej,
Det har jeg ikke. Jeg har aldrig været for fin til at snige mig med på et afbud. Du er ikke bange for, at du kommer til at du skal kæmpe dig ud og sætte Beyonce skygge? Nej, det er jo overhovedet ikke. Man kan godt sige, at det er lidt ligesom at komme på scenen og skal fortælle vittigheden, lige efter Dirch Passer har været der. Men jeg kommer da ikke bare som en kopi. Jeg har også mine egne idéer. Jeg ved godt, at jeg er blevet gjort lidt nar af den måde, jeg taler på, og jeg forsøger efter bedste evne at tale så rigsdansk som muligt. Der er nogen, der tror, at du har lært et eller andet at sætte Beyonce der, men det er faktisk, du taler fynsk på den måde, som man talte i... Jeg taler på den måde, som vi altid har gjort. Fynsk eller ej. Med ansættelsen af Richard videreføres en stolt tradition af ubegribelige landstrænere. Baba Bia burde jo blive KB-mester, men det har altid vist sig, at netop Aalborg på hjemmebane er meget, meget stærkere end på udebane. Altså, jeg tror, vi forstår sikkert, og jeg håber i hvert fald, vi tager alle private hensyn på siden og sige kun fremme for det bedste for Danmark. 5 point i forrunde. Jeg tror, det var en god udgangsstilling for puljer, så svært for alle. Det der at være assistent, det er en lille smule som at kysse sin egen søster.